Vi vil gerne forklare, hvordan man laver en medicinhalveringskurve. Vi tager udgangspunkt i Panodil som eksempel. Det første man gør, det er, at man går ind på ProMedicin og slår sit præparat op. I det her tilfælde Panodil. Vi giver 2 tabletter, altså 1000 mg. Det første man skal vide, det er, hvad det aktive indholdsstof er i præparatet. I det her tilfælde er det paracetamol, kan man se her. Her kan man trykke sig ind og læse om, hvad paracetamol er og hvordan det virker. Kort fortalt, så virker paracetamol ved at hæmme dannelsen af prostaglandiner i centralnervesystemet, ved at hæmme enzymet COX-2. Her vil opnås en analgetisk, febernedsættende og svagt antiinflammatorisk virkning. Det var bare lige kort lidt om det. Så går man tilbage til sit præparat, og så går man ned under det afsnit, der hedder farmakokinetik, altså kroppens virkning på præparatet. Her skal vi finde 3 værdier. Dem har jeg her. Den første er biotilgængeligheden. Den er på 85-90%. Så har vi den maksimale plasmakoncentration, også kaldet Tmax. Det hedder en halv til 1 time. Og den sidste værdi er halveringstiden, også kaldet T halve. Den er 2-4 timer. Hvis man har en patient, der er over 65 år eller leversyg, så skal man altid vælge den høje værdi, når man ser på sine værdier. Altså 90% i biotilgængelighed, 1 time i maksimal plasmakoncentration og 4 timer i halveringstid. Hvis man har en voksen under 65 år, så er det modsatte, altid den lave værdi, man vælger. Det næste, vi så skal se på her, det er den første udregning til medicinhalveringskurven. Det første, vi jo så på før, det var, at vi havde en biotilgængelighed, der hed 85-90%. I det eksempel her, der har vi valgt en borgerpatient, der er over 65 år eller leversyg. For at lave udregningen, så tager man biotilgængeligheden, altså de 90% i det her tilfælde, og dividerer med 100. Her får vi et decimaltal, der hedder 0,9. De 0,9 skal vi gange med den dosis, der er givet. Igen i det her tilfælde var det 1000 mg. Så vi siger 0,9 gange med 1000 mg. Og det bliver 900 mg. Det vi har regnet ud her, det er altså hvor meget aktiv stof, der er tilbage efter first pass metabolismen. Altså første passage gennem leveren. Nu skal vi så til at lave regnestykket. Vi siger, at vores borgerpatient på over 65 år får sin første dosis kl. 8 om morgenen. Her indtages de 1000 mg altså. Fra indtagelse til vi har opnået den maksimale plasmakoncentration, det er det vi har her, som var 1 time, altså den høje værdi, fordi patienten var over 65 år eller leversyg. Der er så gået 1 time. Så klokken 9, der er til max opnået, og vi har altså 900 mg paracetamol i vores blod. De 900 mg skal vi nu dividere med 2, fordi vi skal lave en halvering. Når man halverer, dividerer man altid med 2. Det har vi så gjort, og det bliver 450 mg. Før der talte vi om halveringstiden. Den var på 4 timer i det her tilfælde, altså den høje værdi, fordi patienten er over 65 år eller leversyg. Så fra klokken 9 til klokken 13, der er 4 timer, altså halveringstiden, og der er værdien altså halveret. Fra de 900 mg til de 450 mg. Nu fortsætter vi dernedad. Vi tager de 450 mg,
dividerer med 2 for at lave en halvering. Det bliver 225. Og det er altså klokken 17, vi så har 225 mg i blodet. Vi dividerer med 2 igen. Klokken 21 er der så 112,5 mg i blodet. Det dividerer vi en gang til. Klokken 1 om natten er der så 56,25 mg i blodet. Det dividerer vi igen. Klokken 5 om morgenen næste dag, der er der så 28,125 mg i blodet. Vi dividerer igen. Klokken 8 om morgenen næste dag, der har vi så 14,06 mg i blodet, altså næsten ingenting. Og sådan fortsætter man dernedad. Det, der er vigtigt at vide her, det er, at fra klokken 8 til klokken 9, der er et spring på 1 time. Og det er altså her, hvor at vi opnår den maksimale plasmakoncentration. Resten af værdierne hernede, der er 4 timer imellem, altså vores halveringstid. Nu har jeg prøvet at indtegne det på enkelt logaritmisk papir. Enkelt logaritmisk papir er inddelt i 3 dekader. 1, 2 og 3. De dekader skal inddeles i forskellige værdier, alt efter hvad det er for en præparat, man har med at gøre. I det her tilfælde er det jo Panodil, og det er 1000 mg dosis er på. Det vi så har gjort, det er, at vi har sagt, i den øverste dekade, altså den tredje, der har vi sagt, der skal være 10.000 mg. I den næste dekade, altså den anden, der skal være 1000 mg. Og i den første dekade skal der være 100 mg. Hernede, der har vi inddelt det i timer og i tid. Klokken 8, klokken 9, 10, 11 og så videre frem til klokken 2 om natten. Her kan man selv vælge, hvordan man inddeler den. Det kan være halveringstiden, så man kunne have sagt 2, 4, 6, 8, 10 deroppe af, eller der kunne have været 72 timer imellem. Det må man selv vælge. Her der er det bare vigtigt, at man inddeler den på den her måde. Der kunne også have stået 100 heroppe, 10 og 0. Godt. Jeg vil prøve at forklare det nu. Jeg lægger udregningerne her ved siden af. Klokken 8, der havde vores patient indtaget de 1000 mg paracetamol. Det er hernede. Det er her, vi starter udregningen. Efter 1 time var den maksimale plasmakoncentration opnået, og derfor går vi 1 time frem og går op og skriver vores værdi. Og det er altså 900 mg, jeg har sat en prik ved her. Og nu begynder vi så at halvere. Vi dividerer altså med 2. Det var det, vi gjorde over på det andet papir herover. Vi dividerer med 2, og 4 timer efter har vi 450 mg. Dividerer med 2 igen. Så er vi nede på 225 mg. Dividerer med 2 igen. 112,5 og så videre dernedad.